Ja, de er ikke sky, men de gemmer sig lidt imellem træerne. Men de er mye fredelige. Jeg har stået 25 meter fra dem. Men der var det dem, som kom imod mig. Altså, de gik ikke på mig. De gik og spiste græs. Jeg spiste en banan, ja. De kan være hvor som helst her i skoven. Nej, det gør ingenting. Men det er jo vildt dyr, så det kommer, når det vil. Men det er det bedste, jeg kunne gøre for jer, I fik en tur igennem her. Ja, det var jo bra. Men det havde været koseligt, hvis vi kunne se dem. Ja, så skulle vi have termos, og så en 2-3 timer, vi kunne sidde her. Men jeg tror ikke, vi er heldige i dag. Det er faktisk et udflugtsmål for turister og bornholmere at tage herind. Og så har man kaffen med, så sidder man og venter på, at de kommer. Og det gør de ikke. Ja, så er vi igennem. Så må vi se, om vi kan komme ud, eller vi får rykket til den anden